og velkommen til 22 nyhederne, den 11. i 9. I aften er hovedemnet kyst til kyst, som skal ske den 17. og 18. september. Og nu vil jeg stille om til min medvært, Nicoline Sauer, som står udenfor på Ringkøbing Skole. Tak, Elise. Jeg står herude med Laura fra 8. klasse, som går på Ringkøbing Skole. Laura, glæder du dig til København? Ja, jeg glæder mig rigtig meget. Jeg synes, det er rigtig fedt, at vi får lov til at komme til København og ligesom bare hygge os derovre og sådan noget. Så er det også fedt, at vi kommer til at sove derovre. Hvad synes du om, at ADHD-børn ikke kom med? Jeg synes selvfølgelig, det er rigtig synd for alle de der ADHD-børn. Jeg vil også selv synes, det var rigtig træt, hvis jeg ikke skulle med og sådan noget, men det er desværre ikke mig, der kan tage vandet, så... Nå, det var faktisk det. Tak til dig, Laura. Ja, selv tak. Og vi sender over til Elise igen. Tak, Nicoline. Velkommen, Simone Hansen. Hvorfor mig det hørte, at I børn ikke kom med på den her tur til København? Det er fordi, at skolelederen her på Ringkøbing Skole har bestemt, at der ikke er ressourcer til specialcenteret. Okay, men hvorfor er der så brugt så mange penge på den her tur, når Ringkøbing Skole har bestemt det? Det er fordi, at det rigtig var meningen, at alle kunne komme med, men det er op til at enkelte skoler at træffe beslutningen. Hvad er formålet med den her tur? Det er, at børnene kan opleve kulturen og seværdighederne i København. Tak skal du have, Simone Hansen. Vi har snakket med Niels Rasmussen, som mener dette om turen. Vi er stik imod Ringkøbing Skjern Kommunes visioner om, at der er plads til alle i kommunen. Tak skal du have, Niels Rasmussen. Det var alt, hvad vi havde for i aften. Se med igen i morgen tidlig. Fortsat god aften.